Hvad sidder I og flæber over? Er vi ude af EM? Hvad snakker du om? I er der ikke ude. Det har de lige sagt. Hvad? Er vi ude? Ja, vi er ikke ude. Jamen, hvorfor siger de det så? Fordi de ikke tror, vi kan vinde over Frankrig. Så hvis vi vinder over Frankrig, så vil vi vide? Nej. England må heller ikke vinde over Sverige. Men hvis vi vinder over Frankrig, og England ikke vinder over Sverige, så er vi videre? Nej. Sverige skal helst vinde over England. Hvis de spiller 2-2, så skal vi bare vinde med 2 mål over Frankrig. Hvis de spiller 1-1, så skal der trækkes lod mellem Danmark og England. Og hvis de spiller uafgjort 0-0, så er vi videre. Kaj, du har taget mig for lang tid siden. Jeg er sgu heller ikke helt sikker på, at det er rigtigt, det jeg lige sagde. Men hvis vi vinder, så har vi en chance. Men Kaj, bliver Richard fyret? Ved du hvad? Richard er en meget bedre træner, end nogen har forstået. Han er den mest intelligente træner, jeg nogensinde har arbejdet med. Han er den mest dedikerede. Han er den bedst forberedte. Han ser ting, som Sepp aldrig nogensinde ville have opdaget. Der er bare ikke nogen, der forstår ham. Der er ingen, der forstår, hvad han siger. Ingen, der forstår, hvad han mener. Men hvis nogen ville prøve på at forstå ham... Men bliver han fyret? Ja.